i dag, det har handlet om, at 300 børn fra alderen 6 til 16 år, de har arbejdet ret intensivt de sidste 8 uger med teknologi og projekter og robotprogrammering, alt sammen omhandlet det her emne omkring vand. Og i dag, der har det simpelthen været kombinationen af det hele. I dag har de præsenteret deres projekter, deres innovative løsninger. De har kørt robotkørsler i et væk og rigtig meget andet. Det har bare været en dag fyldt med stemning og spænding. Ligesom i Lego, så er First Lego League jo sådan noget, der består af rigtig mange forskellige elementer. Og i dag, der har hele bilagcenteret syet der, så til som man i alle hjørner at bruge. Noget af det, man kan fornemme, det er, at alle arbejder rigtig tæt sammen. Så jeg tror, det der med at lære at arbejde sammen, planlægge og løse opgaven. Så er der heller ingen tvivl om, at børnene har fået stor indsigt i teknologi, og er dybt imponeret af, hvor meget de mestrer. Altså, jeg tror virkelig mange voksne kunne lade sig inspirere og lære af de løsninger, vi har set. Jeg synes, det har været en fantastisk dag.